Vi skal starte med kampen her mellem Schoppen og Hedegaard, som vi ser i billedet. Og derefter er det Hans imod Keller. Spillerne kommer på banen. Vi er klar til opgøret. Det første af slagsen mellem OB og Vendsyssel. Genpres. Så er det svært at finde mulighed. Afslutter! Øj. Super afslutning. Lidt ud af ingenting. Lidt uden for feltet. Neymar. En yderside, simpelthen. Til højre for keeperen. Og så er der plads herude, hvis den kan komme derud. Det kan den. Neymar over for Neymar. Øj, var det flot. Ja, tak, flot mål. Kom nu. Af Schoppen. Super angrebsspil. Og en flot førstegangs afslutning i kassen 1-1. God første halvleg indtil videre. Jens Schoppen finder stikningen. Og kan han afslutte derfra? Den kommer over tilbage og står ved 2-1. Og så er det hele vendt rundt. Det tog ikke mere end et par minutter. Hård afslutning, ingenting at gøre der for keeperen. 2-1 til OB. Igen det hurtige pasningsspil. Og en overflot det der. Super, super. Af Schoppen. Mange afleveringer. Og en smuk flugt fra Ronaldo i sidste ende. Smuk, smuk mål. Og 3-1. Og det sætter jo så Vendsyssel under pres nu. 2 minutters ekstra tid. Schoppen stadig med bolden. Kører den rundt. Indlægget. Kan han nå at sætte den sidste mulighed op? Det kan han ikke. Det bliver en 3-1-sejr altså til Schoppen over Hedegaard her i det første opgør. I billedet har vi Keller og Hansi, som skal spille returopgøret. Altså 3-1 til Schoppen i det første opgør mod Hedegaard. Det betyder, at Keller til venstre i billedet skal ud og jagte sejren her. Om omkring feltet, Mbappé. Det er meget godt spil det her. Rigtig fint af Keller. Mulighed for en afslutning. Vælger at spille den tilbage, og så kommer han alligevel fri på stolpen. Og i anden omgang. Og det er lige præcis den start, som Vendsyssel havde brug for. For at komme tilbage efter 3-1 nederlaget i første kamp. Andreas Keller på 1-0. Spiller tålmodigt, og en afslutning. Kom nu, det er godt, det der. Kom nu. Det er altså nogle fine afleveringer, han får sat sammen stille og roligt uden for feltet. Og lige pludselig, så er det Neymar med den her afslutning. Første gang. Ah, den sidder smukt. Føl inderside. Og 1-1. Den går forbi faktisk. Keller med masser af boldbesiddelse her. Det er mand i boksen. Kan han få smidt den ind? Det kan han her. Og så står 2-1. Og endnu en gang er de med, Vendsyssel. Så mangler de kun et enkelt mål for at udligne nu. Det første opgør er 3-1 til OB. Faste bolden her. Det er meget godt spil det her. Afslutning, og så kom nu, kommer han på 2-2. Og så ser det yderst svært ud for Vendsyssel og for Keller lige nu. Sikke en afslutning. Første gang med indersiden. Ronaldo til 2-2. Keller måske en sidste mulighed for at reducere. Fine ting. Og så ender den der, og så får han faktisk reduceret. 3-2. Og selvom det ikke ender for point, eller med point for Vendsyssel, så kan han forhåbentlig stadig tage den her med sig. Han vinder kampen med 3-2, men OB får altså de 3 point med efter en samlet sejr